Alexander Larsen fra Skøstrup Skole. I har lige vundet over Virup Skolen. Du scorede 3 mål. Yes. Vil du fortælle lidt omkring forløbet af de 3 mål? Jamen altså, for det første fremmest er jeg glad for at få den her, men jeg kunne ikke have gjort det uden mine holdkammerater. Vi starter lidt dårligt i kampen og lukker et mål ind efter 2 minutter. Og så kommer vi egentlig ret hurtigt med i kampen igen og sidder på det meste af spillet. Og så har vi et utal af chancer, hvor jeg så får prikket 3 af dem. Men, ja. 3 mål, det er jo dejligt i den første kamp i Ekstrabladet skolefodboldturnering. Nu skal I møde Søndervangskolen fra Hammel næste gang. Hvordan vil I forberede jer til den kamp? Vi skal ned og have snakket noget taktik, for der er bestemt også noget, vi kan tage med fra den her kamp at arbejde på. Men det bliver en rigtig, rigtig intens kamp, og det bliver en rigtig, rigtig spændende kamp. Så der må vi bare arbejde, og så se, hvad resultatet det vil være. Tak for det, og held og lykke.